Og Søren. Så er det nu, Sly. Holdet er samlet og klar til at hjælpe dig med at komme op til den boks. I resten af operationen er du bolden. Forstået, Bentley. Jeg nærmer mig. Det skulle ikke være noget problem at komme over de her mure. Ved du hvad? Det kører i olie her. Det hele funker. Det er jeg med på. Artilleri, kan du klare det skud? Jeg prøver at ramme. Glemmer det. Radiokontrol. Er i position. Bjergningshold. Total klar. Mini-ubåd. Showtime, Benny. Telekinese. Hej, der holder sig. Godt. Det er århundredets forbrydelse, og bolden er i luften. Og bolden er i luften. Hell yeah, lad os starte det her. Oh shit. Inden jeg gør det. Oh, dammit. Okay. Den her controls, de er dumme. Jeg skal lige have gjort det alt sammen inverted. Omvendt og omvendt. Yes, tak. Nå, nu virker det godt. Og mange af jer kender jo sikkert Sly 3, fordi Robin Kong har spillet det, og alle de andre har spillet det. Og oh, stop. Agent Hjerteknuser, indtag position til en Yank 86. Yank 86. Jeg ser det. Bolden ruller ikke mere. Vi har en forhindring. Den klarer jeg. Guldviderbold. Okay. Jamen, ja, som jeg sagde før. Okay, vi bliver opbrudt igen. Okay, lad mig lige vise, at det er sjovt her. Hvad er det? Nej! What? Jeg blev ikke ramt! What? Nå, no, whatever. Men, get right. Min point er mere, at Robin Kai og alle andre har spillet det før, så sådan like. Oh, wow, se mig, jeg kan spille det sådan 3. Men jeg kan prøve at gøre det lidt anderledes. Jeg vil gerne spille det sammen med jer. Det er derfor, jeg synes, at I kan bringe så mange som muligt med ind på den her Twitch-kanal. Fordi jeg gerne vil interagere med jer. Jeg vil gerne snakke med jer. Jeg vil gerne have, at I guider mig videre i det her spil. Selvom jeg godt ved, hvad man skal gøre, men... jeg vil gerne ligesom have... Jeg vil gerne se, hvad I gerne vil have i Sly 3. Hvad I gerne vil have, jeg gør i Sly 3. Hvad er det, Mikkel? Og launch, launch, launch. Vent lidt, der er en eller anden gang her. Nå, nevermind. Fanger til mig. Agent Dybvand, affyr! Høster ned. Okay. Høj, vent. Styrkefelter nede. Godt arbejde, Dybvand. Man kan se ham, han er der. Skal det være en anden gang? Man ved faktisk godt, hvem det er, hvordan men... Hvordan går det med konen, Richards? Man kan se, han er der. Fint tak. Men jeg vil ikke prøve noget. Pænt af dem at spørge. Jeg kan lige prøve at vente. Og din søn, og se, hvad der sker. Hedder han Mike? Og Mark, sir, han har det også fint. Okay. Fair nok, jeg troede, at de ville gå uden mig. Nå, jeg vil ikke sige noget, bare roligt. Ærgerligt, du ikke ser dem igen. Sir? Jeg kom gift i drinken til frokost. Beklager, Richards, men jeg accepterer ikke dårligt arbejde. Du skulle have ændret sikkerhedskoden fra 1, 2, 3, da du installerede det nye system. Jeg skal nok forbedre mig. Jeg sværger. Nej, du dør. Lige om lidt. Sir! Ja? Vandlækkasse i laboratoriet. Jeg er på vej ned. Få fat i viseverden til laboratoriets elevator. Richards har sjusket. Nå! Okay. Hvad er det, folks? Kuglen er for enden af disse kabler. Jeg er på vej til din position for at hente byttet. Skifter. Det er det interessante, det er. At de snakker omkring Doe. Eller rettere sagt, at M han snakker om, at han dør i et spil. Altså, man skulle tænke på, at det er en form for børnespil, og alligevel så snakker man om døde. Det er interessant. Sluk for kanontårnerne med den sikkerhedskode. 1, 2, 3. Thank you.
den er åben. Like a boss. Der er masser af dum. Nej, du må være Sly Cooper, stokkens nye vogter. Åh, det har jeg set frem til. Boksen tilhører Cooper-familien. Du er på privat område. Nej, min naive dreng. Det er dig, der er på privat område. Jeg har skødet på denne ø. Dette fort er mit. Alt her er mit. Det omfatter nu nøglen til boksen. Giv mig stokken. Desværre, makker. Argus. Køb en kopi i gavebutikken. Åh, det er rigt. Det er rigt, at I er rigt. Lad os omgruppere os med de andre. Følg mig. Det er rigt. Jeg vil gerne have i gavebutikken for at få det af faktisk en stok der. Og hvis det er rigtig sej, så kan jeg bare lave en selv. Jeg havde ventet mere. Spring! Ved du hvad? Det gider jeg ikke. Woohoo! Jeg vil gerne prøve at være hurtigere end Bentley. Vendelig væk med dig! Jeg vil gerne være hurtigere end dig. Væk med dig! Væk med dig! Jeg er hurtigere end dig! Goddammit. Nå, hvor er jeg? Vi er næsten klaret, ven! Både lige fremme! Jeg elsker de stemmer. Oh yeah! Kom her, din lille baby. Oh yeah, what? Jeg blev engang ramt. Og hvad sker der med... Den går ikke! Red dig selv! Hvis han vil spise, så spis den her! Det er jo en grund, så virker det ikke. Nå, sådan død. Eller er han? Okay. Det er som de altid siger. Ens liv passerer virkelig revy. Der var det hele. Hele vejen tilbage til min barndom. Som barn i en familie af mestertyve, var jeg den næste i rækken til at føre navnet Cooper videre. Det må egentlig være svært at have sådan et... arv og bare for at videreføre det. Kan vide, hvad deres kroner var? Havde andre planer. Min barndom blev stjålet fra mig, da en bande angreb vores hjem. No! Børnehjemmet, jeg landede på, var ikke så dårligt igen. Det var der, jeg mødte mine venner for livet. Bentley, der altid har været hjernen. Og Murray. Han er ham, der får tingene gjort. Vi holdt sammen gennem årene, og vores evner, vores selvtillid og vores rygte som 20 blev større med hver kup. Vi troede, de gode dage aldrig ville få en ende, og at heldet altid ville være med os. Hvad der bare gjorde tingene sværere, da vi til sidst blev indhentet af skæbnen. Sikke en skæbne. Så mødte jeg den her fyr, Max Sweeney, som påstod at have været med i min fars bande, dengang de var på toppen. Hvor kommer det fra lige pludselig? Det forstår jeg ikke. De jobs over hele verden og fik samlet en ret stor del uvurderlige ting. Det var på det tidspunkt, at Max Sweeney fortalte mig alt om Coopers boks. Min far havde åbenbart, som alle mine forfædre, gemt sine værdier på et hemmeligt sted. Hver af dem har forøget formuen gemt bag en dør, som hvis Max Sweeneys historie er sand, kun kan åbnes af en Cooper. Med hjælp fra nogle velplacerede stikord fra Max Sweeney satte vi ud mod den hemmelige ø, hvor boksen var gemt. Da vi ankom, fandt vi ud af, at en, der kaldte sig Dr. M, allerede havde installeret sig på øen. Det så som om, han havde forsøgt at åbne den i årevis, alt imens han blev mere og mere frustreret over sin mislykkede forsøg, og mere paranoid, som årtierne gik. Han havde bygget sig en hel fæstning, lige så lukket som Fort Knox. Hvem ved, hvad Fort Knox er? Og kreativitet at komme ind på der var ingen, der ved, hvem Fort Knox er. Og så ville det tage en hel her af førsteklasses 20. Det er ikke nemt at finde og samle så meget talent.
men for at komme ind i Coopers boks og hente min arv, var jeg villig til at betale prisen. Mhm. Slag 3. Nå. Åh nej, mange fisk. Bates. Okay. Må jeg. Nu begynder det rigtige spil. Oh yeah. Hey, whatever. Vi vil gerne gemme. Vi vil gerne gemme. I ved, det her det bliver en let's play for jer, hvor I kan være med til at bestemme, hvad der skal ske i spillet. Så forhåbentlig så er det nogen, der vil logge ind, og så ligesom skrive til mig, hvad I gerne vil have, og hvad der skal ske. Hvis vi skal hen til Coopers box, skal vi øve os på at stjæle. Jeg har indrettet stedet her, så vi kan forbedre vores evner. Jeg gætter på, at de her håndtag starter de forskellige redskaber. De sætter hver for sig i gang i et strømlignet intensivt kursus i tyveri. Jeg går over til kontrolrummet, så vi kan komme i gang. Kom bare, jeg er klar. Jeg skulle lige skrive til en, som skulle tjekke, om livestreamen den virker. Det er ligesom gode gamle dage, hvor jeg faktisk kunne gøre det her. Læser vi til kontanter? Nej, ja. Nej, de far aldrig vil. Nå, okay. Brug højre analog pin til at se dig omkring i forhindringsrummet. Prøv at finde den Cooper bande, man kører jeg viser. Okay. Hvor er den henne? Okay, værsgo. Fint. Tryk så på venstre analog pin for at pinge et waypoint. Den er god. Enig. Disse fotografiske markører er et uvurderligt værktøj til at finde rundt i marken. Se hvordan logoet flytter til destinationen. Prøv at klikke på den venstre analog pinde par gange mere for at få det ind i fingrene. Godt. Mod efter det waypoint, så begynder vi på fanden. Jeg har programmeret nå, en ny destination for missionen. Tryk på L3 for at finde perfekt. Nej, dammit. Alle ved, at tyvens bedste ven er et tag. Forudsat, han ikke brækker halsen, når han er på vej op. Eller fælder noget. Et problem for en med dine springevner. Tryk på X-tasten for et standardspring, og derefter på X-tasten en gang til, mens du er i luften for et ekstra højt dobbeltspring. Altså dobbeltsprings. Dobbelt spring generelt i spil, det er noget af det bedste, jeg synes, mechanic vis er mega nice. Godt, Bentley. Hvad så? Som du ved, er det nyttigt at overvåge vagter fra taget. For at gøre det, skal vi være i stand til at se ned på dem. Lad mig gætte. Brug den høje analog pin. Jep. Prøv at finde den markør, jeg projicerer derned. Godt. Se nu op på den søjle. Jeg projicerer en markør mere. Super! Brug så alle disse færdigheder for at komme til de sidste waypoints. Det skulle være let, hvis du pinger waypoints med den venstre analoge pin og ser dig omkring. Okay, jeg skal lige prøve noget her. Er I klar? Nej! Okay, lige en gang til. Jeg skal nok lige stoppe. Det er fordi man kan godt faktisk. Det er faktisk muligt. Nå, okay, det kan man ikke. Okay, whatever, man kan ikke. Og hvis jeg har nogle kommentarer, så skriv det endelig. Altså, jeg er åben for kommentarer, jeg er åben over for mange ting, som vi kan gøre. Men jeg ved ikke engang, om man skal lægge det ud på YouTube der, fordi jeg ved ikke, om man kan lægge det ud på YouTube, altså livestream på YouTube via Open Broadcast Software. Boom. Jeg er fuldført. Tilbage. Man kan næsten ikke lægge den bog fra sig. Lad os se, om du kan huske det hele. Se lige de små punkter på det kabel. Du kan lande på dem så let som en fjer med dit ninja spidshop. Nemt nok. Jeg hopper bare og trykker på cirkeltasten. Netop. Prøv at komme over på den anden platform. Easy peasy. Lemon squeezy. Du ved, jeg elsker at arbejde i højderne. Klart, men... Hvad er det med højder, hva'? ...malle steder. Prøv at komme igennem den lille åbning i den væg. Tryk på cirkeltasten, når du er tæt på for at kravle ind. Okay. Jeg vil gerne også prøve at vise noget her, måske.
fordi man kan se hans arm sådan like strække virkelig langt ud. Nå, no, hvad er det? Okay, du er et aktiv for Cooper-navnet. What? Det er jo fuldstændig anderledes. Det er jo ikke det, han sagde. Nå, hvad er det? Vi er færdige herinde, så lad os komme ud for at få gang i operationen. Guys, we got this. We got this shit. We gangsters. We the best. We can gøre alt. Start afsnit, baby.